spiralen i motorvejen der, så ud gennem Tormøtunnelen. Af ved afkørsel 19 i Bellacenteret, så til venstre og ned og lave udvending, så tilbage igen. Okay. Hastigheden, det er dit ansvar, ikke? Så det er jo dit kørekort, så du kører bare, så du har lyst, bare med en sund fornuft. Ja, selvfølgelig. Godt sted at accelerere det selvfølgelig før tunnelen, eller lige inden du rammer tunnelen i skyggen. Ikke? Okay. Så prøv at ramme den med de der 100-110, så du rammer skyggen, så bare giv den fuld gas, hvis du har lyst. I tunnelen? Ja, lige når du rammer skyggen, så har du lyden fra væggene, der kaster ned, ikke? Kan du høre det? Okay. Det vælger du selv, om du vil det, men det er et godt sted at gøre det. Okay. Men du fortæller højre og venstre? Ja, jeg skal lige være, selvfølgelig er det. Så det jeg er ikke kendt. Det er bare, så du er klar over, hvor du Hvor kommer I fra? Irvold. Ja. Har gearvælgerne heroppe med park, reverse, neutral drive. Okay. Spejlene, det er okay for dig? Ja. Du sidder fint. Få den på bremsen. Så når du er klar, så er det bare fordi. Så trykker jeg på det? Ja.